Og så nu skal vi så til at finde ud af, Så I skal ikke lave en helt ny bil. Ude hver gang der er nogen, der spilder noget væske på banen, så kaster man kattegrus for at suge det op, og så kommer fejebilen bagefter, så får vi en stribe klassikere. Exakt de samme, som vi har set på banen, bare i voldsomt modificerede udgaver. Jeg vil næsten tro, at det er en senere udgave. Nu kommer jeg virkelig ud i grænserne af min Ford-viden, fordi der er jo den anden store familie, og det kan også være den her Cleveland V8-familie. Men Mini, som vi jo har set utallige af. Ja, Alfa Romeo 75 kunne vi godt have set. Det der karakteristiske look. Jeg tænker, den er udødeliggjort for mange danskere i utallige Olsenbanden. Til en Austin Healey. Den lille Austin Healey, ja. Alfa Romeo Spider her. Der har de fået mokket nogen om bagved sæderne, så den er ikke bare 2 personers længere. Eller også sidder de bare i det, som ellers er bare er et bagagerum. Og så Minien, som vi har set så mange gange på banen. Ja. Alfa 75, 2 styks. Den har den hvide bil, der kører rundt, jeg kommer nok ind i billedet her om et øjeblik, den har ingen kofanger. Det er så en lille modifikation, som ejeren har valgt at gøre. Det gjorde man jo også meget ofte til motorsport. Kofanger, væk med dem. Og det giver den her